velkommen til den her video. I dag der har vi tænkt os at komme med nogle idéer til, hvad I kan ønske jer i julegave, eller hvad I måske kan give til jeres venner, eller veninder, eller søskende i julegave. Altså dem der, som ikke lige gider give ønskeliste eller noget, ja. Så er det gode ønsker, som man altid har brug for. Præcis. Så lad os bare komme i gang! Vi har inddelt lidt sådan nogle priskategorier, så det passer sådan lidt til hver. Ja, så der er sådan så der er lidt til alle. Billige og sådan mellem, og så lidt dyre gaver. Og vi har sådan 5 i hver kategori, og første kategori er under 300 kroner. Ja. Den første ting vi har, det er et telefoncover. Det har man jo altid brug for, det er altid fedt. Ja, det er også nogle lidt hyggelige at give. Ja. Og man kan selvfølgelig købe et andet sted fra, men vi har kommet med nogle forslag. Og Richmond & Finch og Idol of Sweden laver nogle, der minder ret meget om hinanden, og dem synes vi i hvert fald er virkelig flotte. Og de koster sådan mellem 250 og 300 kroner. Ja, det er et rigtig godt ønske eller gave. Og et andet ønske, eller bare en ting man kan give, det kunne være duftlys. Sådan, det er altid rart lige at have sådan, de pynter godt, og så dufter jo også godt. Ja. Og så som et eksempel, så har vi nogle duftlys fra Rituals. Ja. Rituals. Og det kan man få i magasin for 170 kroner. Ja. En rigtig god gave også at give til sine veninder, eller sådan noget, hvis de ikke rigtig har nogen ønsker. Og man kan selvfølgelig også selv ønske det. Det er et perlearmbånd, og vi har så kommet med et eksempel her fra Stine A, og de koster 250 kroner, og de er virkelig fine. Og som en fjerde ting, så kunne det være glimmersukker. Det er sådan, de er altid gode. Ja, det er sådan en lille ekstra gave, man altid kan sådan lige hvis man nu har råd til en ekstra gave. Ja. Den kan man også få i magasin, man kan få for forskellige mærker og sådan. Ja. Man kan både få for noget, der hedder MP og Bæk Søndergaard, ved jeg i hvert fald. De er rigtig gode. Godt. Og så som en sidste ting, så har vi sagt et hårspænd eller en hårklem fra Pico. Ja, det kan jo selvfølgelig være fra alting, men ja, man kan få nogle ret søde hårspænder og hårklemmer i Pico, så det kan man også lige have som en ekstra gave eller ønske sig, og lidt forskellig pris. Og så er det næste kategori, og det er mellem 300 og 800 kroner. Så det er sådan der. Lige midt i ja. Den første ting vi har, det er sådan JBL trådløs højtaler. Det kan selvfølgelig være alle højtaler, ikke også? Men ja. En JBL, det er i hvert fald en god en. Ja, vi fandt sådan en trådløs en, som også er sådan transportabel og sådan noget. Sådan en lille en, som hedder Clip 20 eller Clip 2. Clip 2, ja. Så lige et billede ind og skriver. Så kan man også altid ønske sig parfume, og vi fandt i Matas sådan et parfumesæt fra Gucci Bloom med den parfume, den er i hvert fald virkelig god. Ja. Hvor man både får sådan en lille sådan taskeparfume, og så får man en sådan 50 ml parfume. Og det koster 675 kroner. Og by the way, jeg er faktisk blevet klippet. Ja, glemte jeg lige. Det er ikke kort. Okay, videre. En anden ting, som man kan ønske sig, det er en oplevelse. Sådan et spa-ophold eller et eller andet, man lige finder på. Det kan være hvad som helst. Alt muligt, ud at spise et eller andet, og det kan man sådan ønske sig af de fleste. Sådan veninder, kærester og alt sådan noget. Ja, det er hyggeligt sådan noget. Hvis man heller ikke ved, hvad man skal give til folk, så bliver folk også altid glade for at få sådan en oplevelse. Det er i hvert fald ret sådan sjove gaver, og så får man også lavet noget sammen. Ja, det er rigtig tilbragt noget tid sammen. Ja. En anden ting, det er et billede eller en plakat til sit værelse. Og Desenio, et eller andet, de har sådan en virkelig populær plakat af Kate Moss, hvor hun står med sådan en mustache, som også det kommer et billede ind af her. Og den koster 569 kroner, og den er også bare virkelig sej. Ja. Det sidste ønske i den her kategori ting, det er sådan en Kai Boysen figur, og de koster sådan mellem 300 og 800 kroner, hvis de er små, ikke? Ja, lidt forskellige. Hvis man køber de små, så er det cirka deromkring. Jeg tror, jeg lige fra min hånd. Ej, jeg har faktisk en, og det er den her abe. Jeg tror, det er den mest populære, de laver. Jeg ved ikke, hvad den koster, for den fik jeg faktisk også i julegave. Den er jeg virkelig glad for. Den er virkelig sød. Sådan her? Ja, så kan den hænge. Kan den hænge på spejlet, eller et eller andet? Eller noget i stedet. Ja. Så det er i hvert fald også et rigtig fint og rigtig godt ønske. Så er vi nået til næste kategori, som er 800 kroner eller mere. Og den første ting her, det er et Tivoli Wildcard. Og det ønsker jeg mig i hvert fald selv. Fordi at det er virkelig
godt at have. Altså, så kan man bare tage et Tivoli, når man vil og sådan noget. Selvfølgelig skal det være, hvis man bor tæt på Tivoli. Så. Ja, hvis man bor i Jylland, så er det måske lidt dumt at... Ja, men hvis man sådan bor tæt på Tivoli og godt kan lide at tage Tivoli, så kan det i hvert fald betale sig. Det koster 950 kroner, og så får man både indgang og turpas. Og sådan, man skal være der mere end 3 gange om året, og så kan det faktisk betale sig, at man har sådan et. Og et andet ønske, det kunne være Dr. Martens støvler. De fås til cirka 1200 kroner. Og det er, hvis det er den der standardmodel. Jeg får lige et billede. En anden ting, det er et Lala Berlin silketørklæde, sådan en lille tørklæde, som man både kan binde på sin taske, og som man kan binde rundt om halsen og sådan noget. Vi viste i den der video med vores yndlingsitems, der havde jeg mit med. Vi kunne ikke rigtig finde ud af det. Det koster cirka 800 kroner, måske lidt under, måske lidt over. Ja, det var det. Ja, vi kunne ikke lige finde en pris på det. Nej. En anden ting, det kunne være AirPods, altså de der Apple små telefoner. Men de koster 1379 kroner. Så er det rigtig dyrt. Ja, det er sådan lidt i den dyre ende. Så hvis ens forældre giver dyre gaver, eller hvis der er nogen, der står sig sammen, så kan man godt ønske sig det. Og den sidste ting, vi har, det er en Instax printer, som er sådan en, hvor at man kan tage et billede på sin telefon, og så kan man så connecte det her, og så printer den så billedet i sådan en lille... Ja, så printer den sådan en lille billede. Ja, meget smart. Så det er virkelig sødt ud i hvert fald. Ja. Har sådan nogle små billeder hængende. Ja. Ja, det er også dem der kommer ud af det der kamera. Ja, det er så godt kamera. Det er smart. Og den koster cirka 1000 kroner. Cirka. Ja, lidt forskelligt. Ja, hvor man køber den, men omkring 1000 kroner. Ja, det var faktisk alle de ønsker, vi havde. Vi håber, at I fik noget inspiration og ligesom fik nogle idéer af at se den her video. Ja. Og vi håber også, at I kom i god julestemning, fordi vi havde til pyntet flot op. Og vi håber, at I har en god første sæt af advent. Ja! Og jeg har faktisk ikke glemt at sige, men vi har tænkt os at lave sådan en adventskalender, hvor vi lægger noget op hver søndag i advent, så glæder jeg til det. Ja. Og tak fordi I så med. Vi ses i den næste video. Hej hej!